Hej, og velkommen til Malte og Markus hjemme og ude. Vi har lige lavet en status, men den første, der likede, vil udfordre os til en challenge, og det er det er en lort challenge, fordi det er nok lidt ubehageligt. Men vi har fået den fra Caroline Mathilde Høltoft Dejen, og vi skulle spise en teskefuld kanel. Det kan jeg ikke. Jeg kan lide kanel på risen. Nej, hvad er det her? Ja, se, det er kanel, fordi der står ligesom stødt kanel. Nå. Så vi lægger det her. Vil du starte? Og hvis vi lige tæller på, så vi kan se, at vi ikke cheater. Ej, det tager mig. Ej. Er der ikke den her? Ej, jeg skal på. Okay, godt. Okay. Jeg er fandme bange for, hvad der sker. Eller vi hælder bare lidt af den der. Sådan der. Ej, så skal du have med måske. Nej, det er fint. Nej, lad lige være. Nej, lad lige. Det er fint. Okay. Så hæld lidt af. Nej. Nej! Okay. Som I kan se, så er den sådan rimelig godt fyldt op med kanel. Ja. Det er ikke så godt. Nej, nu tager jeg. Okay. Sådan der. Vi har kanel nu. Ja. Kanel. Kanel. Det ligger bare alt for meget. Okay. Du starter. Så vi tager den samtidig, okay? Nej. Kom nu, Markus. Fucking fail. Markus. Ja, kom nu bare. Okay, jeg har det her igen. Og jeg puster ikke på det igen. Nej, nu starter vi. Okay, vi tager den bare på samme sted. Er du klar? 2. Se den til der kan stille. Okay, 3. 2. Det er der stadig her. 3, 2. 2, 1. 1. Hent noget vand. Jeg klarer det fandme. De to mand. Ja, nu vil jeg så prøve på det. Men altså... Det er sgu ikke så godt. Noget så godt som en banan, når man lige har gjort det, hva'? Skud ud til Magnus. Kælder. Du kan måtte. Ja, det må jeg lade noget. I er velkommen til at stille os flere challenge, og vi modtager dem gerne. Det er ikke sikkert, at vi laver dem. Nej, men det her, det gik, synes jeg, meget godt faktisk. Synes du ikke? Ja. Tak for i dag, og have en god søndag.